Covergreen færdig bunddække er løsningen til en smuk have, der er nem at passe. Sortimentet omfatter stauder og buske af forskellige sorter, der alle er vinterhårdføre. Det færdige bunddække betyder, at jorden ikke får noget lys, og så kan ukrudtet ikke spire. Før du bestiller dit bunddække, skal du først måle op, nøjagtigt hvor mange måtter du skal bruge til din have. Mål længden og bredden på det jordstykke, hvor du vil anlægge måtterne med et målebånd. Det er nemt at bestille. På hjemmesiden hækplanteronline.dk skal du klikke på bunddække og derefter bunddække i plantemåtter. Her kan du angive, hvilken måtte du ønsker og hvor mange styk eller kvadratmeter du skal bruge. Læg varerne i indkøbskurven, klik på knappen og gå til kassen. Angiv land og postnummer for at beregne fragtomkostningerne. Gå derefter til betalingssiden og indtast dine oplysninger.